Den her video, den skal handle lidt om alene hjemme, separationsangst og ressourceforsvar. Og kan de tre ting hænge sammen? Ja, det kan de ganske udmærket. Hvis vi ikke har en hund i mental, psykisk god balance, så kan du få alle de andre tre ting. Det hænger bare ved. Og tit så har vi det jo sådan, at det er, at alene hjemme, min hund kan ikke være alene hjemme. Storm, sæt. Min hund kan ikke være alene hjemme. Nej, så træner vi alene hjemme. Lad være med det. Det er slet ikke det, det handler om. I de fleste tilfælde er der jo altid noget, der stikker langt, langt dybere, end det problemet det er. Hvis du ikke kan lide en eller anden Majbrit eller et eller andet, fordi hun har sagt et eller andet, så er det jo fordi, der ligger noget, der er meget dybere omkring det. Det er jo ikke fordi Majbrit har sagt, du er dum eller grim eller hvad ved jeg. Det handler bare om, at der ligger noget dybere. Og derfor skal vi aldrig gå direkte på en udfordring. Hvordan træner vi så alene hjemme? Det kommer jeg ind på lige om lidt. Og hvorfor hænger det sammen med de andre ting? Det gør det, fordi at når hunden ikke har den her mentale styrke, du ved, den her, jeg tror på mig selv, og det fungerer, og jeg kan hvile i mig selv og alle de her ting. Og hvile i sig selv, det er en rigtig, rigtig vigtig ting. At kunne elske sit eget selskab og være sig selv og slappe af og egentlig bare elske at være alene, elske at være sig selv. Det er med til det. Det er med til, at din hund, den ikke får ressourceforsvar på dig. Det er med til, at den kan være alene hjemme. Det er med til, at du får en hund, der er i så meget balance, at den heller ikke begynder at lave udfald mod andre hunde. Fordi det er også det, der kommer til at ske på den lange bane. Alene hjemme, det er egentlig simpelt. Det handler om, at vi skal ignorere hunden. Og sige, hvorfor skal vi ignorere den? Ja, jeg vil godt sige, det skal jeg nok svare på. Man ignorerer hunden ved, at man ikke kigger på den. Man rører ikke ved den. Og man siger ikke noget til den. Det vil sige, at den træning, det er også alene hjemmetræning. Det er, at hunden egentlig faktisk bare ligger og slapper af. Og når den så vil en hel masse, så ignorerer du den. Det vil sige, at den slukker dig fuldstændig. Ligesom en kontakt. Ding! Der gik du ud som et lys. Jeg kan ikke være sammen med dig. Altså ved hverken at sige noget til dig. Det vil sige, at du skal ikke korrigere den. Du skal ikke skubbe den væk. Og du skal heller ikke kigge på den. Og det der med at ikke kigge på den, det er det sværeste af alle de her tre ting. Godt. Hvad får vi ud af det? Vi får det ud af det, at når hunden begynder at finde ud af, at den skal lige kunne nogle andre ting også først, og det kan du se, de seks ting, som vi egentlig også øver altid, det er jo med til, at vi kan kommunikere med den. Så kan du begynde at træne de andre, så kan du begynde at træne ignorerende og alle de her ting. Og hvad får vi ud af det? Vi får faktisk det ud af det, at når det ikke du er tilgængelig altid, og du pludselig siger, hvad så skat, skal vi være sammen? Så siger hunden, som han gør nu, står, sæt, sæt. Nu får han lige en, fordi det var, han reagerede på det. Ikke? Bliv. Så får vi det, at hunden vil simpelthen ikke misse, at nu er du tilgængelig. Så prøver hunden at komme hen til dig og sige, hey, hvad vil du? Og den vil komme hen og sætte sig ned lige så stille og roligt og sige, jamen, du kaldte, hvad skal vi være sammen? Og det har du selvfølgelig trænet, som er med i de her seks øvelser. Og så får du det, at hunden vil simpelthen ikke gå glip af, at du nu siger, hey, nu er jeg tilgængelig. Der er jo ikke nogen mennesker i hele verden, der er tilgængelige 24 timer i døgnet. Medmindre, at du sover sammen med din hund, går på lokum med din hund, går på arbejde med din hund, altså har den med på arbejde fuldstændig, ikke nede i bilen, altså er sammen med den, går til badminton og alle de andre ting. Og det tvivler jeg på, at du gør. Hvis du gør det, så skal du bare huske, det skal du gøre de næste 10, 12, 15 år. Og så er det jo fint. Fortsæt med det. Det er rigtig godt. Men hvis ikke du kan det, så kan du altså ikke være tilgængelig altid. Hunden kan jo ikke sidde på lokummet sammen med dig evigt og altid og sige, den elsker mig. Nej, den elsker dig ikke. Den er ikke selvsikker. Den har ikke styrke nok. Den har ikke brystkasse nok. Den er ikke mentalt stærk nok til at kunne være alene og elske sit eget selskab. Det betyder, at I to begynder at bonde. Siger, hver gang jeg går ud, hver gang jeg går ud af døren, så står min hund oppe i vinduet og siger, piv, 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 den elsker mig. Nej, det gør den ikke. Den har ingen brystkasse. Og den står bare, fuck, hvad skal jeg gøre nu? Nu er den, jeg altid er sammen med, den er væk. Det er ikke noget at gøre med, at den elsker dig. Det har noget at gøre med, at det er, at den ingen brystkasse har. Og den ikke kan finde roen i sig selv. Så træn, ignorer den, og så får du alt de andre ting. Det, der så også sker, når det er, du er sammen evig og altid med din hund, evig og altid, det er, at den får den her, nå, det er os, og det er bare os. Og så lige så stille og roligt, det kommer snigende. Du opdager det ikke engang. Lige så stille og roligt, sådan, om den kan godt være sammen med andre hunde og alt muligt andet. Men lige pludselig, når du begynder at gerne vil kæle med en anden hund og sådan noget, så føler din hund indeni, at
hey, hey, det skal du ikke. Den kommer og tager og går imellem vores forhold. Og for hunden er så bare, ja, det er bare os, det er bare os, det er bare os. Og så lige så stille og roligt, så kommer det her snigende, at en eller anden dag, når den bliver gammel nok, et sted over 10 måneder og til halvanden år, et eller andet sted derimellem, begynder den lige så stille og roligt at sige, og begynder at lave udfald imod den her hund. Du ved, gå lige væk, ikke? Og alt det her. Og det synes du kom op af den, som trold af en æske. Det gjorde det ikke. Det er noget, der bliver bygget stille og roligt op, fordi I har været for meget sammen. Fordi I er sammen hele tiden. Og fordi det kun er jer, kun er jer, kun er jer. Lad være med det. Det er det, der gør, at det er, at hunde laver udfald imod andre hunde. Og risikerer også, at det rent faktisk gør med mennesker. Så lad være med det. Hunde skal vi huske, at de er jo ikke klogere inde i deres hoved end en 2-3-4 år. Altså, klogere bliver de jo ikke. Det er jo ikke ligesom vores hunde, eller ligesom vores børn. Det er jo ikke ligesom vores børn. De bliver jo ikke voksne og alle de her ting. Jeg kommer lidt tilbage til det her med, at i 70'erne, der skulle vores børn jo være medbestemmende til alting. Og det skal de også nogle gange nu. Så skal de være medbestemmende til alting. Så kommer de ind på MACD, og så spørger man lille Lise på 2 år. Nå, hvad vil du gerne have, skat? Fordi hun skal jo selv bestemme. Hun har jo et individ og alt muligt andet. Hvad vil du gerne have? Så kigger lille Lise op, og så ser hun 50 menuer. Prøv at stoppe nu det der fis der, og så give hende den legetøjskasse med de der par burger i, eller hvad der er, og sige, værsgo lille Lise, og her er der et stykke legetøj, du kan lege med. Det er ikke alle, der skal være med til at tage alle beslutninger, før de bliver gamle nok, eller før at de forstår, hvordan man skal løse opgaven. Så viser vi dem altså vejen. Det samme gælder også med vores børn. Det gør vi også med hundene her. Det vi kan i stedet for, det er, at når vi så skal være sammen, det er, at så skal vi købe mentalt trætte. Og så er det jo meget nemmere at træne ignoreren. Fordi når vi køber mentalt trætte, hvor de ikke bare løber rundt, for det kan de blive ved med hele dagen. Så når vi kommer ind igen, så kan vi begynde at træne ignoreren. Fordi hunden er alligevel træt. Læg dig i din kurskat og bare læg dig der og få et godt kødben. Og så hygge dig med det. Fordi det er det, der er vigtigt. Så er det jo nemt at træne, at du ikke er til stede. Når du så går ud på toilettet, går væk fra hunden, nej, bare bliv din kurv, skat, ikke? Det er med i de 6 øvelser, at den kan blive, og alle de her ting. Så finder den ud af, nå okay, der sker ikke noget, jeg er faktisk også træt, og jeg får egentlig også hvilet omkring alle de her ting. Nu vil jeg godt lige prøve at vise noget med en dummy, faktisk. Bare for sjov, fordi jeg kan. Det her, det handler jo om, at det er, hvem er det igen, der sætter alting i gang? Det er mig. Og jeg siger lige til ham, at han skal blive. Så smider jeg dummyen herover. Og den der, fordi at blive er en af de 6 øvelser, og han kan selvfølgelig ikke få lov at hente den, før jeg siger, at det må han gerne. Fordi det er mig, der sætter gang i tingene. Jeg tager beslutninger. Han skal ikke tage beslutninger om, at du er dum, du er dum, og du er dum, for det er den eneste løsning, han kan, det er så bid ud efter dem, for det er det eneste våben, de har i hele verden. Jeg vil gerne have, at han kigger på mig. Undskyld, og det gør han ikke lige nu. Men så venter jeg bare. Længere er historien ikke. Han kigger efter den og vil gerne have den. Så går jeg bare væk fra ham. Hvordan det er? Og han skal blive ved med at kigge på mig, indtil jeg har sagt, at det er, han kommer til at tage den. Ikke? Det er hjernekapacitet, vi bruger nu. Nu bruger vi hjernen. Nu skal han virkelig tænke, ej, hvor en fan. Hvad er det, der udløser, at jeg får den? Det er jo ikke, fordi han er en stjerne til det. Men han kan det, og han ved det, og han ved, hvad det går ud på. Og han skal bare blive dygtigere og dygtigere, ikke? Hop op! Ja! Kom, dreng! Kom! Hop op! Kom! Sådan det her. Det var godt, skat. Sådan det her. Det var godt, dreng. Og prøv at høre. Nej. Sæt. Sæt. Bliv. Sådan noget. Kedeligt noget, som er henten af port, kan være verdensklasse for hunden. Og der kan du selv finde på 6, 7, 8, 10, 12 forskellige ting. Inde i vores VIP kan du også se lidt om, hvordan er det, jeg træner og laver nogle forskellige ting. Men på den måde, så får I et helt andet forhold. Og hunden kigger på dig, ligesom at siger, nå, okay, det er dig, der sætter gang i det hele. Så pas nu på med... Undskyld. Pas nu på med alt det her ressourceforsvar alene hjemme, og min hund elsker mig og alt muligt andet. Lad være at menneskeliggøre den. Den er ikke et menneske. Den er stadigvæk en hund. Og det kan godt lyde som om, at jeg så ikke kan lide hunden. Jeg elsker hunden overalt i verden. Jeg synes, det er rigtig fedt. Men lad os nu tage det for det, det er. Og ikke andet. Jeg tager heller ikke min hest med op og sover. Jeg kan godt lide hende. Hun vejer 500 kilo. Det er sådan lidt dumt. Det kan være, at jeg skulle gøre det. Nå, skidt og pyt.
Det er det, det handler om. Nu vil jeg arbejde lidt med Storm. Og han, nu tager jeg lige den her baglomme igen. Og så beder jeg ham om lige at gå pænt. Og så kan I andre, så kan I andre jo tænke lidt over den anden der. Og se inde på VIP'en, hvordan man gør det der. Storm, kom. Kom plads.